Klokken er tidlig morgen, og vi er på vej ned fra bjerget. Vi var meget tidligt op, for Mette hun skulle ud og tage solopgang fra toppen af bjerget. Og så nu kører vi ned og ser, om vi kan finde et sted med udsigt og få morgenmad. Og jeg har hørt før, eller hørt, jeg har læst, ja, at den der grønne ballon, det er det højeste punkt her i Bugeser. Okay. Fedt, så er det, ja, det højeste bjerg. Det er da en anden sø, den der. Det er ikke den sø. Det hedder Lav. Åh, oh, der var vandfald. Det hedder Lav. Det Lav. Ja. Vandfaldstid. De har en fin opdæmmet sø her, men det er forbudt at cykle derind, og det er forbudt at gå derind, og det er forbudt at snakke højt, og ingen ild, og ingen kamper, og ingen fugle, og nej, du må ikke smide noget, og hunde skal være i snor. Der er møg, der er galt her. Vi fandt en lille bjergsø, og Mette hun er gået i camouflage. Hvis du går lidt længere til højre, så forsvinder du i træet og græsset. Og så lidt blomster. Prøv at se en fin lille sø, der er her. Lidt lokalt derude af fisk. Vi er i cirka 1000 meters højde. Der er en 3-4-5 fiskermænd. Og der er nogen, der bor i små camper, transporterstørrelse. Vi spottede søen helt deroppe fra. Er lige den vej, vi kom kørende. Fontaine de la Duchesse. Hvad er det for en fontaine? Hvor er den her? Er den lige her? Hvor er der en fontaine der? Ja, den går ikke bare ind der. Så det var en kilde? Rent tilfældigt, så holdt vi lige ind her, fordi der stod noget med fontæne. Og det kunne være, om det er en kilde, og det er det så. Og der er noget dansk i det, fordi så vidt jeg kan se, så står det her. Vi er i 1270 meter, årene 1546-1551. Christina af Danmark og Nicolas de Vaudemont. Så det skulle være starten på det område, der hedder, eller det vand, der hedder La Moselette. Skal det drikkes? Jeg skal ikke drikke det. Om vinteren er det helt sikkert fyldt med skiturister her. Ja, kører to biler der. Thank you.
for den ved siden af, men høj top, der tipper den, endnu lettere. Det tipper før. Men du skal nok holde ved din dør, når du åbner. Ja. Ah, det var den også lidt anstrengende kravle her. Nok en spektakulær udsigt. Den vej, du mener. Nej, gå ud af mit billede. Ja. Nu skal amatørfotografen og youtuberen passe på, hun ikke skal være derudover, fordi... Prøv lige at se her. Der er knæen sparket, hvor langt der er ned. Det får vi altså se, når vi skal til at lave filmene. Men stien den ser sådan ud. Og der er skilt om bjerggeder. Du kan godt bruge en par stykker til at trække os op. Med det klamrer sig til den der, for ikke at blæse væk. Det ser lidt ud til, at de maleriske turbeskrivelser, de er over for i dag. Fordi der er trukket mørke skyer ind over. Jeg skal sørge for, at det kommer to. Efter jeg skal sørge for at have plads rundt i svinget, for så kommer jeg ikke rundt. Så vi lader lige dem der komme op først. Hvad er det, du vil være med på den selfie-video? Ja, det må jeg hellere. Yeah. Og masser af vin. Altså, jeg stiller mig lidt tvivlende for, om der virkelig er flodheste her. Kaiserberg i Alsace. Hvis du kommer hertil for at se alle de her flotte bindingsværkshuse, og du ikke føler for at støtte de store, så herom. Hvis du lige kigger lidt om her på torvet, så står der der Brasserie Artisanale Bezique. Besæk. Og det er et mikrobryggeri. Og Mette, hun sidder helt nede i enden. Fandt så med lige et lille bryggeri, så Kent han kunne få sig en mørk øl. Jeg bad egentlig bare om et glas hvidvin, men hernede her får man jo Cremant. Men den smager nu også godt. Og min øl, den står der og venter. Skål til jer. De har bryggeri inde bagved. Jeg har lige fået en rigtig, rigtig fin, der hedder Fraserbier, som er inspireret af Guinness, men naturligvis med kulsyre. Og de har naturligvis for Alsace, så har de Cremant. Og bryggeriet, det har vi herinde. Det er dejligt håndbryg. Øllet smager fantastisk. Som alle steder i Frankrig, så vil du lige få let at spise også, hvis du er sulten. Jeg linker naturligvis til tingene med under. Mette, hun er lige forsvundet ind i pandekagehuset. Åh nej. Men der er ikke noget sukker på tagene. Men en er honningkagemand. Og honningkagehjerter. Over det hele. Hun får sikkert chok og chok, inden hun kommer ud. Med et lækkert lille torv.
Nå, Anne-Mette. Hvad, vi gik glip af at få en pizza eller en burger? Nej, det var en burger. Ja. Vi sad lige ved et sted lige lidt længere hernede af gaden. Mm-hmm. Vi kom til... Var det ikke godt nok? Nej. Nabobordet, de fik lige drikkevarer. Glassene, de var simpelthen så besat. Så kom vi sådan til at kigge, at der var jo 13-14 borde, og der var kun en af dem, der har fået mad. En burger dernede kostede 13 euro. Det her, det koster også 13 euro. Vi er de eneste, der er inde i butikken. Det er meget bedre ja. End burger til 13 euro på en sted. Det tror jeg også. Vi skal nok lære videre, om det er godt, når vi er færdige. Det var herinde, vi har fået vores oste- og charcuterieplatte. Det var perfekt. Det var så godt. Det var så lækkert. Og så har jeg lige fået bondegårdsis også. Prøv lige se her. Jeg der ved, hvad bondegårdsis er. Det ser sådan. Men prøv lige at være det for en smag med det. Ja, det her. Den der. Jeg har lige brugt min Google oversæt. Det er med honningkage. Honningkagesmag. Her kan jeg se en Intermarché. I den by, hvor vi har været hen og spise. Hvor vi ser alle de dejlige vinmarker, der er deroppe. Og så tænkte, hvad laver I her? For det første så kom vi, så vi kunne få vasket. Herovre, der er nemlig vaskemaskiner. De er lige der. Og så sørger man, om ikke de stiller autocamperpladser til rådighed. Og et supermarked og en tankstation, som for øvrigt er rimelig billig. Så det er det helt sikkert. Vi har været derinde og handle i dag til frokost. Og vi tager sikkert dagen i morgen og handler til morgenmad. Men efterhånden så er vi blevet 2, 4, 6, 7, 8, 9, 10, 12 camper her. Og det koster gratis. Det synes jeg da, det er fint. Vi har lige haft en regnby, så man kan se, at isen stiger op. Men vi har været en tur rundt i byen hele eftermiddagen. Fik noget lækkert aftensmad, som I nok har set på videoen. Og lige nu, der sidder vi og forsøger at lægge filer over fra telefonerne på computeren, så vi kan komme til at lave film. Men Mette, hun stod jo op på et ukristeligt tidspunkt i morges. Ja, jeg er så træt. Ja, og jeg vågnede også og var op. Så det er altså ikke sikkert, at vi holder længere til klokken 9 i dag. Men det er nu skidt, fordi så står vi op klokken 4 i morgen. Det går helt galt. Vi skal snart have en dag, hvor vi holder en middagslur. I dag er det onsdag, og som I kan se, så ser vejret hæderligt ud. Det er ikke helt blå himmel, men jeg tror, det er fint for os. Det kan også nemt blive alt for varmt. Lige nu, der kører vi på den fantastiske vinvej, som vi kan se herude af. Vi kan sælge alle de vinmarker. Nu er det ved, hvor lang tid siden du har været ude og svømme i en sø, eller i havet. Havet er jo frygtelig langt væk herfra. Så hvad siger du til, at vi kører mod Rhinen, og så finder en campingplads der med en badesø? Det lyder rigtig godt. Sådan, det er bare det vand. Bare det vand? Ja. Ej, det kan nu også noget, det her, de her vinmarker her. Det der bjerge der ved siden af med vin, det er... Ja. Eller bjerge. Store bakker. Ja, det er jo ikke... Vi har jo ikke sådan kørt i bjerge, i mountains. Vi har kørt i Vogeserne. Det er med danske forhold er det nu også bjerge, men det er jo ikke Alperne. Alperne, de må komme til næste år. Beer & Company, 600 øl, regional og verden. Hold da op. Gem lige navnet på byen, fordi de havde en forretning med 600 øl. Og det kræver, at man bor her mere end et døgn.
næsten overvældende duft af vinranker her. De har en helt speciel duft. Det er rigtig mange steder, at man fejrer, at OL er kommet til Frankrig. Så vi har set udsmykninger i forbindelse med OL simpelthen så mange steder. Og her på Rådhuset har man også hængt et fint flag op. Men grund til, at vi holder her, var nu fordi, at jeg skulle lige op og fotografere en kirke. Det var deroppe. Og lige se et flot kirkespir, der er her. Altså, er der noget galt med den gamle bil? Ja, der er noget galt. Jeg ved endnu ikke helt, hvad det er. Nå, så vi satser på, at vi er i Tyskland i morgen, så du kan snakke med et værksted. Kan jeg i hvert fald forstå, hvad de siger? De kan forstå, hvad jeg siger. Det er i orden. Vi har lige snakket om, at vi har optaget så meget kørefilm, og måske også lidt for meget, men altså, man blev betaget hele tiden af alle de her flotte udsigter, vi har. Så vi snakkede lidt om vi nu skulle tage og samle alle de her kørefilm til én film, og så uploade dem en kedelig efterårsdag. Det tror jeg, vi gør. Hvis I nu synes, det er en god idé, så giv os lige et like, og så skriv lige, at I synes, det er en god idé. Hvis I ikke synes, det er en god idé, så skal I ikke gøre noget, fordi vi gør det nok alligevel. Det kan være ligesom de der film med 10 timer med et tog, eller tog det her med en båd op i Norges fjorde. Ja. Her der er det bare vinmarked. Uendelige vinmarked. Hvad hedder sådan noget? Det hedder vel slow movie eller sådan et eller andet. Slow TV. Slow TV. Ken vil gøre indtræk til at komme i vandet. Og det ser ikke specielt lækkert ud, fordi der er mudder. Mudder. Ej, også med kyst og vi er bedre på vandet. Ja, sandstrand og hvide sandstrand og sand hele vejen ud. Ja. Og men nu må du ud og prøve. Der er vand her. Det er ikke alle steder, det er. Altså, var det ulejligheden værd? Anden døb? Ja. Men tager lige det hele taget? Nej. Nå. Jeg tror, vi tager en kold øl med over den vej. Og så kan vi sidde nede ved Rhinen og kigge ud på den. Det kan være, der kommer en båd forbi. Også med adgang til kyster og strand. Vi er lidt kredsen. Ja, det er vi godt nok. Jeg har badet mange, mange steder i Limfjorden, som er væsentligt bedre end det her. Koldere. Men bedre. Jeg får alt for lidt Aperol Spritz på turen. Og alt for lidt bier from Fass. Men nu har vi så fundet en... Der står lige derovre, der står en mand i en trailer. Han har lige sat lidt telt op, og så sælger han nogle pølser og pomfrit og godt med drikkevarer. Og så kan vi sidde og kigge herud. Og det er ikke så ringe der. Det er lidt køligt her nu, fordi der er blevet skygge, og det er faktisk godt nok, fordi der har været rimelig varmt i solen. Mm. Det har været så varmt, som Mette, hun er nødt til at få Aperol. Ja, så er det godt. Og det betyder, hvis ikke du står på skibet nu, så er du kommet for sent og må tage bussen til det næste. Der er desværre en barriere. Vi kan ikke komme til Tyskland den her vej. Det var altså sjovt nok at komme til at sejle over til Tyskland. Men den går hvis ikke. Imens Kent han sidder oppe på autoværkstedet og venter på, at vi får en tid. Så jeg er gået en tur i byens park. Kære vanlife folk, jeg ved godt, jeg behøver ikke fortælle jer, hvad det betyder, når man hænger på et værksted i udlandet. Det er ikke sjovt. Vi mister olie, gearkassen laver lyde, så
Nu må vi se, om det bliver sidste dag i ferien, og om vi skal slæbes hjem. Godmorgen her fra Ingelheim, tror jeg det hedder. Vi er lige lidt syd for Rigen. Det er her lige, hvor bjergene de starter, og vi er på en gratis steltplads. Vi holder der, lige de røde. Så holder der en hel strive. Er det hvide? Er det hvide? Vi er på vej mod, jeg kan ikke huske, hvor byen den hedder, men der skal vi møde en YouTuber mere. En mere, der laver film. Han er amerikaner. Han har boet i Europa i nogle år, og taler egentlig også tysk. Men hans film, de er på engelsk. 8 Days Road Tripping. Ham har vi lavet et møde med, så det bliver spændende at se, hvad han er for en gut. Der er så helt utroligt så meget, der regner her. Det er helt vi er på sommerferie. Det er forkert. Nå, men der er altså simpelthen sådan en fin støtte her. Eller så fin stenplanche. Akkurat, det ligger der, og vi holder lige heroppe på den anden side. Vi følger Rigen hele vejen til Koblenz. Og lige se et borgeranlæg, vi lige har kørt forbi her. Her er faktisk noget, vi aldrig tidligere har set. Det er, at man kan gå på en klatrerute. Jamen, så hvis der er nogen, der går med sådan et ønske om at komme ud og klatre, så er det bare, at man kommer afsted. Så er der ved at blive gjort klar til luksusmåltid. Der er bøffer på grillen. Der er lidt kartofler nede på panden. Vi har lidt bockwurst her. Og så har vi AJ's Road Tripping i sin van derovre. Han er lige ved at finde bestik og tallerkener, fordi vi har jo kun mad til to. Må ikke det går. Hallo alle sammen. Vi står her sammen med AJ. Jeg skal nok linke til hans kanal nede under. Fordi han er en rigtig, rigtig flink fyr. Der har besluttet sig for at flytte til Tyskland. Og kommer fra USA. Så gå ind og følg hans kanal. Hvis du er vild med Tyskland og de små byer. Og kører rundt i de små landskaber. Så er det ham, du skal kigge på. Vi ses. Tak. Vi holder her på den stilplads i Deutesfeld. Jeg skal selvfølgelig nok lige linke ned til den. Det er kommunen, der stiller til rådighed. Og der er 8 pladser. Der er faktisk 9 pladser. Det passer ikke helt, hvad jeg siger. Og vi har været her i 2 dage nu. Der er en fantastisk fin plads der, som I kan se. Lækkert, når solen kommer op om morgenen. Haft markisen ude. Det er så, som sagt, kommunen, der stiller pladsen til rådighed. Og du kan tømme toilet, du kan tømme spildevand, du kan fylde frisk vand på, og du kan købe strøm. Vi har været her de sidste par dage sammen med AJ fra AJ's Road Tripping. Og vi er ved at gøre klar til at køre. Han er lige kørt herover for at fylde vand på. Are you happy with the systems here? Yes. It actually looks nice. Easy to use, easy to read. Yeah. I'll just go show you over here. Jeg kan se AJ, han er ved at fylde vand på. Det er herovre. Der er drikkevand. Og en rigtig fin maskine. Der er strøm til 6 pladserne i hvert fald. Og du har kun én knap, du skal betjene. Der kan du vælge mellem forskellige ting. Du har 4 minutter, 120 liter for 1 euro. Du betaler 1 euro for 1,5 kilowatt strøm.
Og du betaler 1 euro for at tømme dit toilet. Der er masser af ting om området. And AJ, you just got me in trouble. Because I talked to you in English and the rest of my videos in English. Så nu må jeg heller lige lave det igen, bare på dansk. Så kan det være, at der er flere af jer, der synes om det. Herover der er tømmestationen. Og det er rigtig smart, man skal bare lære at læse skiltene, fordi det gjorde jeg ikke til at starte med. Jeg kunne simpelthen ikke forstå, hvad der stod. Du kan tømme dit gråvand her, spildevand. Og så tømmer du kassettetoilet der. Du betaler 1 euro over i automaten. Derover. Og så glider lågen op. Den nederste del her glider op. Der. Og så åbner vandet, så du kan skylde din kassette. Og den lukker ned efter 7 minutter. 1 euro for at tømme. Ved du hvad, det er fint, synes jeg. Og bag ved stedet heroppe, der er der et stort område med bord- og bænkesæt. Og du kan slå telt op. Lige nu er der en knallerklub med en lille trabant som følgefartøj. Det så lidt sjovt ud, da de kom i går. Her er en plan over pladsen. Som I kan se, der er plads til 9 gamper. Og så hernede foran toiletterne kan du faktisk sætte 4 mere op. Og man kan se på billederne, at det er tilladt at have sin markise ude. Hvilket jo er skønt, og der er plads til det. Og så første gang, vi har set det. Prøv at se her. Du må faktisk stå her i 14 dage. Det er alligevel noget i sådan et lækkert sted. Så nu er vi ved at være klar. Har pakket bilen, og så vil vi forsøge at trille lidt så langsomt nordpå. Vi gør nok det, at vi kører ned fra her. Ned ad bjerget, ned til Mosel. Og den løber jo nedad, så det burde også være til at gøre. Og når vi så når Mosel, følger vi den op til den Nordrinen og følger Rinen nordpå og forsøger at komme uden om Kasselbjergene. Mette, hun står lige og forsøger at få fat i børnebørnene, tror jeg. Sig godmorgen til dem. Er der ingen, der vil snakke med dig? Nej, der var ikke nogen, der ville snakke med mig. Nå. Jeg har ellers fået en besked om, at de var savnet. Nå. Men så skal de jo tage telefonen. Ja. Så har vi fundet os en plads her ved Mosen. Og der er internet. Så Kent han må hellere se at komme på arbejde. Nej, det er internet, så nu skal der godt nok laves noget for det. Der er ikke sket meget de sidste par dage på den her ferie. Vi har siddet i visøs regnvejr op på et bjerg uden internet. Men det er jo sjovt, for vi har mødt en superfin fyr. Men nu må vi hellere lave lidt. Få tømt telefonerne, kameraerne. Og så har vi fået en fantastisk ny ting at lege med. Den skal nok optage noget om senere. Tak fordi I var med på turen helt hertil. Næste gang, der skal vi til en vinfest. Vi skal finde nogle små pladser overnat på. Og så skal vi en tur omkring Europas største fuglepark, som vi besøgt for mange, mange år siden. Den tager vi lige igen. Og indtil da, pas godt på jer selv. Vi ses derude på vejene. Hej hej.